Nå, hvad synes du om kurset indtil nu? Jeg synes, at jeg har lært noget meget konkret, jeg kan tage med mig hjem, og det er brugen af Google Fusion til at sætte data ind på et kort og tænke i historier, hvor jeg kan plotte nogle data ind, de største, vildeste ting, og så få sat det ind på et Danmarkskort. Endda helt gratis at lægge ud, og det vil ikke tage mange sekunder egentlig i og for sig at bruge Excel, og så kører igennem Google Fusion, og pludselig har man et Google Map, og så kan man lægge det ind på nettet, og så har man de 10 største, de 100 mindste, de 50 vildeste, eller de 25 slappeste. Og det vil jeg i hvert fald tage med mig hjem, og så glæder jeg mig til at se, om jeg lærer noget mere i morgen. Okay. Hvad skal der helt konkret komme ud af det? Jamen, der skal komme historier til nettet ud af det. Hvis jeg går hjem og slapper af og siger, at det var 3 dejlige dage i Aarhus, så går der en uge, så kan jeg ikke huske de kommandoer og de ting, jeg har lært. Så jeg må gå hjem og lave noget torsdag og lidt fredag, og så kan jeg slappe af på lørdag.